Hejsa alle sammen! Så jeg håber, I kan høre mig godt. Jeg håber, at det her er fint. Jeg kan komme lidt højere op, hvis I vil det. I dag, jeg har downloadet apps på min telefon. Og det er spøgelsesapps. En, hvor du kan se spøgelser. Og en, hvor du kan sådan snakke med spøgelser, ligesom Spirit Box og sådan noget. Nu, jeg tror ikke rigtig på, når det handler om apps på telefonen. Så tror jeg ikke på det her. Fordi det er en app, og det burde ikke kunne lade sig gøre. Så vi prøver det her, og vi ser, om der sker noget, eller om der ikke sker noget. Om noget af det giver mening for mig, eller om det ikke gør. Så vi prøver det bare. Og jeg tror ikke på det. Jeg tror på spøgelser og sådan noget. Ja, det gør jeg. Men apps og sådan noget. Nej, det gør jeg ikke. Så vi prøver. Jeg har en, hvor man kan... Altså, vi kan lige gå ind på den. Ja. Yeah. det er sådan en her. Det. Sådan en der. Altså, at hvis der står nogen, så kommer der sådan prikker og streger og prikker og streger. Den havde... Jeg tror, den havde 4,5 stjerne. Så... Den er dansk, heldigvis. Hvordan virker den? Ja, det finder jeg ud af. Okay, så det er sådan, jeg skal... Altså... Ja. Jeg ved ikke lige, hvad jeg skal, men vi kan da prøve. Vi prøver. Så... Jeg kom til at vælte noget med min computer. Ja, det larmede jeg slet ikke. Så... I kan se det her. Nu kan I se hele mit værelse. Det er jo nice. Så lad os se. Der er en over ved min kjole. Spændende. Jeg ved ikke, om I fik det. Det fik jeg nok. Det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, om I kan se. Kan I? Altså, jeg ved ikke, hvordan jeg skal gøre det her. altså, jeg kan kun gøre det ind på mit værelse, fordi jeg filmer, og... Ja. Vi er på YouTube. Okay. De er på YouTube. Du kan gå ind på deres YouTube. Jeg kan åbenbart sige ja til voice. At de kan høre mig. Det behøver de ikke. Så lige nu sker der ingenting. Ja. Yeah. Der stod noget hen ved mit tøj lige før, men det er væk nu. Så det. Ja, yeah. Er der nogen udenfor? Hallo? Nej, det er der ikke. Ej, jeg kan godt... Altså... Så... Nu gør jeg lige sådan her, hvis nu der skulle ske noget, mens jeg snakkede. Altså, så meget tror... Det skete der. Den sagde, den ikke har mere strøm. Nå. Nu kan I se, at jeg har bamser over på min... Min seng. Ja, det har jeg. Kan jeg sådan zoome ind? Nej. Okay. Jeg kan tage billeder. Kan I det? Okay, jeg kan tage video. Wow. Ja, det er jo spændende. Videoen er gemt. Okay. Der er ingen herinde. Er det fordi, jeg har sat skiltet op, hvor der står, gå ikke ind, jeg filmer? Lytter spøgelser efter det? Det ved jeg ikke. altså, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige til den. Jeg kan lige gå rundt lidt i huset. Jeg skal nok filme, og så kan I få lov til at se det, mens jeg er ikke. Så ja. Vi ses om lidt. Der skete ikke så meget med at finde ud af det her. At den kan sådan skifte farve, at det sådan er sådan sort, og at hvis der sådan er, nej, det er ikke varmesender til åbenbart, men sådan at det ikke er farverig, at det sådan er gråt, og ting der sådan, udenfor er det helt lille, men der sker ikke rigtig noget, så ja. Altså, der kommer op på min skærm, fordi der sidder et menneske. Så, ja. Okay, jamen, virkede ikke så godt. Så har jeg en, jeg har to, hvor jeg kan snakke med spøgelser. Den med, hvor jeg kan, hvor den sådan viser med prikker og sådan noget, som vi lige har prøvet. Det er den samme,
Dem der også har lavet den, de har lavet den her voice, eller I sagde også har. Jeg har downloadet. Så. Jeg kan godt lide, de fortæller, hvordan man bruger appen. Okay. Det er ikke rigtigt, at man læser det. Okay, ja, det er fint. Lad os prøve. Ja, der kommer sådan. Okay. Ja. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Stryk dig sådan. Jeg kan se jer selv nu. Jeg er ikke med på den her app her, jeg er ikke. Jeg fatter den ikke. Hva? Nej, jeg... nej. Okay, vi vender kameraet om. Og ser. Okay. Undskyld, hvad? Hej, hallo. Nej, okay. ja, lad os prøve den her. Det er en anden app, jeg også har downloadet. Og det er sådan... Hvorfor... Okay, det er en, hvor jeg kan finde spøgelser. Ja, jeg har haft appen før. Ja. Ask. Okay. Så... Jeg har haft appen før, og jeg stod der ikke på den. Hvorfor? Find spøgelser. Hvorfor er der en pil til, at jeg skal dreje rundt? Vent, vent, vent. Au! Og så. Sådan. Noget. Jeg spørger, hvordan de led, okay. Navnet er... Okay, åbenbart så skal jeg betale for, hvis jeg skal snakke med personen. Er det meningen, jeg bare sådan skal kigge på dig, eller... altså, det er sådan... Tingen. Det er bedre at se nu. Jeg har ikke rigtig meget sådan... Det følger op på... Jeg kan lige løfte jer. Som I kan se, at det... Der er dims. Der står derovre. Og I kan se navnet ovenpå. Og hvornår personen... Jeg ved, om hvornår personen døde. Så... Vent, er der endnu en? Der står... James... Og så står der 1957 til 2003. Så jeg kan ikke stille spørgsmål, fordi at, ja, det koster. Så enten skal jeg gå ind og finde andre apps. Fordi at voicen virkede ikke, så jeg ved, kommer tilbage, når jeg har fundet nogle apps, og jeg, der er jeg lidt ligeglad, hvor mange stjerner de har. Så må vi jo se, om det virker til det, de skal. Jeg forstår ikke lige hvorfor og hvordan de virker, men det finder vi ud af. Det finder vi ud af. Så er jeg tilbage, og I er lidt længere nede nu, fordi at jeg fik det lige fikset og sådan noget. Jeg fik downloadet 3 apps mere. Den ene er en anden spirit box, som jeg downloadede, og den tredje, de 2 andre, er hvor du kan se spøgelser. Så lad os finde ud af, om de her virker. Sådan der. Ja. Altså. Om de er sjove. Eller sådan. At det kan holde en beskæftiget i, hvis man keder sig. Eller sådan. Så lad os prøve den her spirit box ting. Men hvordan skal den vende? Okay. Som I kan se. Den kommer bare helt op på 100, fordi at, sådan er vi bare.
Så speed. Okay. Så det er sådan her. Og hvor man kan sætte sådan voice og alt muligt andet på. Og du kan optage, og du kan sige, at den skal være farvet. Du kan få den rød. Blå skærm. Turkis. Rød. Du kan også få en rød skærm. Ja, det er fancy. Kan man få den i sort? Nej, ikke grøn. Ikke hvid. Men du kan få... detektoren til at være... Altså ikke vi altid gør sådan her. Sådan. Så er den perfekt. Er det så sådan, at man så trykker man åbenbart på den der, så starter den, eller hvad? Skal vi prøve? Off. On. Nå, jeg har skruet volumen op på 100. Det skal jeg nok ikke gøre. Vi skruer lidt ned. Vi skruer den ned på 20. 19, åbenbart. Sådan. Er vi klar? Ja, vi er. Oh. Okay, sådan der. Jeg ved ikke, hvad jeg skal få ud af det her, men vi prøver. Jeg forstod først, at den sagde et eller andet med mit navn. Nu er den på engelsk, så det var sådan my name. Og så hørte jeg ikke. Så kunne jeg ikke rigtig høre, hvad den sagde. Og så sagde den noget andet, som jeg ved ikke, om jeg kan sige for en kammerat. Den sagde noget, der var ulovligt at gøre. Altså, som mennesker bliver til spøgelser. Eller i hvert fald dør. Se. Det var, jeg ved ikke. Vi kan godt prøve, hvor jeg bare siger hej, og så ser vi, om der er nogen, der svarer igen. Hej. Oh, wait. Hello. Ja, vi kan konstatere, at den her ikke virker. Lad os prøve dem her. Okay. Den er i mit fjernsyn. Tak. Tak for at være i mit fjernsyn. Lad os prøve at se. Eller. Okay. 215. Last question. Nej. Hvorfor? Den lukker mig ud af. Vi prøver det næste, som jeg ved, sådan jeg har prøvet før. Det er så på engelsk, men okay. Så lad os prøve. Det virker. For indtil videre har vi faldet over... Ja. Nu er den bare helt... Sådan. Nu har jeg lige fjernet en masse. Så prøver vi igen. Nej, jeg behøver ikke... Okay. Ja. Det lever.
Ah! Haha. Nu virker den. Story. If you want to know what you will look like when you grow old, first, open this thing. Jeg er ligeglad. Downloading scary stories. Jeg kan ikke finde ud af at læse engelsk. Så vi prøver bare. Upgrade. Ja, det har jeg jo lige gjort. Så jeg kan kun spørge 5 spørgsmål til dem. Så lad os se. Jeg venter på det. Nu er det lange. Ja. Den er sådan lidt langsom. Nej, jeg kan se mig selv. Okay, jeg har skræmmende øjne. Vi venter bare. Det tager virkelig lang tid. Det er det dårlige ved det her spil, ikke? Det tager lang tid! Oh. Nice, jeg skal hele vejen rundt med. Ask. Jeg skal lige... Hvor er du henne? Oh. Der var du jo. Lad os se. Jeg spørger om den snart. Receiving response. Nej, nej, nej. Hvor hyggeligt. Oh. Translating. Clara. Clara. Nice. Okay. Let's see. Have I panicked? Hvad skal vi spørge? Jeg skal spørge, om det er en pige eller en dreng. Receiving response. Okay. Translating. No. Den siger nej. Så du er ikke nogen af delene. Okay. Lad os prøve at spørge dig. Om den er god eller ond. Translating. Nå. Ja. Okay, voldsomt. Okay. Det gør min telefon nogle gange, når jeg slukker den. Så kan den godt finde på at gøre det der, det pisse i til. Så gå nu væk. Nej. Gå væk. Nu gider den ikke engang skrue ned. Tak. Så ligger vi der lige der. Så efter jeg havde spurgt, om den var ond eller god, så skrev den, at den var meget... farlig ond. Så jeg gik. Ja. Ja, det var det, der skete. Det var jo... spændende. Tror jeg. Det ved jeg ikke. Som I kan se, tror jeg ikke rigtigt på appsene, altså... Fordi at, for det første, jeg ved, der ikke er noget ondt i det her hus. Fordi jeg har min farmor til at beskytte os. Og så, hvilke onde ting skulle der være i det her hus? Vi er de andre, men vi er den anden familie, der bor i det her hus. Der er en mand, der har boet her, som byggede det her hus. Så hvad skulle der være ondt i det her hus? Så det forstår jeg ikke. Ja, hvad er det med den? Ja.
Ja, det var så overhovedet ikke min seng, det der. så ja, ja, altså, nej. Fordi at, jeg tror ikke på de her apps, og de gør mig ikke bange. Fordi at, mig og mine venner spillede det på et tidspunkt, fordi at, vi tænkte, der vil ikke ske noget, nu stiller jeg altså lige ned ordentligt. Og så kommer jeg lige lidt op igen. Fordi at mig og mine venner, vi spillede spillet, det spil jeg lige har downloadet. Så jeg tror min ven havde betalt til det eller sådan noget, det ved jeg ikke. Og så så spurgte vi den om hvem der havde slået den ihjel. Eller hvem der havde slået personen ihjel. Eller hvad du vil sige. Hvor den så siger Pennywise, altså film 1, ham klovnen fra 1 af. Og det er en film, så det kan ikke lade sig gøre. Og nej, I skal ikke gå ned og skrive, hvad hvis han er levende? Det er han ikke. Det er en film. Det er en film, okay? Det er en film. Så ja. Det er siden dengang har jeg ikke troet på appsene, så. Og hey, jeg er blevet voksen nu, så. Det var da jeg var ved 10 eller sådan noget. Det er lige lovligt, der gik jeg vist ikke på den skole lige nu. Jeg tror, det har været, da jeg var 15. Der gik jeg ikke på skolen længere. 14, tror jeg. Ja, 14 har det nok været. 14, tror jeg. Ja, det kan godt passe. Så ja. Jeg tror ikke på den app. Jeg tror ikke på nogen spøgelser, så jeg vil gå ind og fjerne det fra min telefon af. Nu gik jeg ind på noget. Nå. Fordi at, hvad skulle jeg bruge dem til? Så. Lad os gøre det. Kom nu. Hallo. Tak. Nej, vent lidt. Det var den forkerte knap, jeg trykkede på. Sådan. Så kan vi slette appen. App slet. Slet. Så nu er vi fået slettet appsene. Sådan. Der kom ikke rigtig noget, da jeg var ude og gå. Så jeg kan ikke se nogen grund til, at jeg skulle vise jer videoen. Fordi der skete ikke noget. Og så behøver I heller ikke se hele vores hus. så ja. Men I må have en god dag. Vi ses alle sammen. Jeg elsker jer alle sammen. Og husk appsene er ikke rigtige. Så lad være med at tro på dem, okay? Det gør det. Fordi at det er folk, der har designet appsene, så hvordan kan de finde spøgelser? Så det giver ingen mening. Men hvad var det, jeg skulle sige? Jo, elsker jer alle sammen. Pas på jer selv derude. Det er en meget farlig verden. Elsker jer. Hej.